helt særlig. Det er en ny produktion. Men musical er altid en helt særlig uge. En af mine helt absolut yndlingsuger på efterskolen. Det er en uge, hvor fællesskabet for alvor er i centrum. Hverdagen er sat i parentes og skiftet ud med en intens, anderledes hverdag. En hverdag, hvor alle bidrag er vigtige. Store som små, alle opgaver skal løftes, for den her uge kan så gøre. Det er en uge, som emmer af masser af energi, masser af glæde, masser af krig, også lidt gråd en gang imellem, men i bund og grund en fantastisk efterskoleuge. En uge, hvor der giver plads til, at nye relationer kan lige få lidt mere rod, og venskaber bliver lidt for tæt. Så igen, en helt fantastisk efterskole. Og det skal I nu alle sammen være vidner til. Så tilbage er der kun at sige, lad magien begynde, og ja! Ærede publikum, velkommen til Hilton Valley, byen, hvor alt kan ske. Placeret i West Virginia, nær Shenandoah River, en dejlig flække, fyldt med alle slags mennesker. Gode, onde, glade, sure og mærkelige. Her lever vi livet en dag ad gangen, med Blue Ridge bjergene i baggrunden. Livet, det er udfordrende, men godt. Ja, for de fleste. Nogle har det jo lettere end andre. Nå, men I er i dagens anledning vores publikum, og I skal derfor hjælpe os. Se her. Jeg har nogle skilt, og undervejs, når jeg får brug for jeres hjælp, vil der lyde en nedtælling, der lyder sådan her. 3, 2, 1. Og når jeg så rammer 0, så skal I råbe alt, hvad I kan, det der står på skiltet. Vil vi prøve? 3, 2, 1. Ej, 0. klasserne i morges var bedre. En gang til. 3, 2, 1. Meget bedre. Igen. 3, 2, 1. Perfekt. Vi ses senere. Mine damer og herrer, knægte og tøser, husk den store pokerturnering begynder i morgen aften på min saloon, den glade Elling, så snart solens sidste stråler går ned bag toppene af Blue Ridge Mountains. Har du hørt det? Hørt hvad, Belle? At Jolene selv deltager. Hendes forretning afhænger af den turnering. Jamen, hvorfor dog det? Hun har mistet alle pengene for de sidste 3 måneder. Men hvordan? Diligencen er blevet røde. Alle penge er gået tabt. Det er da forfærdeligt. Ja, og taber Jolene i morgen aften, så taber hun også sin saloon. Med mindre, at hun gifter sig med borgmesteren. Borgmesterens Sheriff Sortepær er ikke gevinst for nogen ung dame i giftalderen.
Du kan jo bare tage ham på en side. Hvad med du gør det, Jasmin? Nej, ingen vil gifte sig med den klamme, ulækre runde mand. Nej, og som du sagde, så... Kan Jolene blive nødt til det? Det er værd rod. Var det synd for Jolene, og var det synd, der ikke findes andre løsninger. Hvad var det? Jeg må være tæt på byen. Jeg har godt nok været længere undervejs, men det har der været en grund til. Jeg har været på jagt. Jeg har let efter min eneste ene, min kære fruen i mit hus. Diamant i mine øjne. Hende jeg kalder for min øjesten. Jeg føler, jeg kan høre nogen snakke. Jeg må være tæt på. Det der jeg siger, det er jo en røveri. Nej. Bossen sagde bare, at vi skulle tage det hele. Ikke at det var røveri, Joe. Ha, ja. Og så må vi også gerne skyde. Ja, og ved du hvad? Vi kan også alle sammen blive rige. Vi skal tage det hele. Vi må alle sammen skyde. Lyder det ikke som noget, I kender? Det er Tivoli. Vi er sat jagt. Et balletteam. Et balletteam er real, din idiot. I er alle idioter. Det er teori. Basta! Men jeg synes nu altså, at balletteam, det lyder fint. Ja, og det er der, man skal have hofterne frem. Hofter. Idioter. Det er ligesom, da vi rød diligencen. Vi skal bare tage alle penge til den pokerturnering og gemme det sted, som vi gemte diligencen. Nå, så...
bliver så hyggeligt. Jeg glæder mig så meget. Det bliver så hyggeligt. Hyggeligt, ja. Men nu har vi en opgave. Girlander fra her til der. Jeg har girlander! Det er muligt, at der er en aftale. Men nu har vi jo en opgave. Ja, jeg håber, at Jolene bliver glad for vores arbejde. Alle bliver glade for et godt arbejde. Især vores søde chef Jolene. Søde, venlige Jolene. Vores lady. Vores dejlige boss. Taler jeg om min kommende kone? Sorte Per. Hun bliver aldrig din kone. Nå. Jamen, hvis du ikke kan gifte sig med mig, så må jeg nøjes med hendes lille salon. Det er en glæde, Elling. Gå nu væk, din dumme, grimme, trætte mand! Ja, for ellers så... Skøre snotunger, hvad er det? Ellers sender jeg alle sammen i fængsel. Har I glemt, hvem der er sheriffen her i byen? Det er langt fra slut. Vi kommer, Jolene. Hør! Langt fra slut! Hvad sker der? Kom så med. Hurtigt. Hej, boss. Shh. Ikke må vide, vi er sammen. Hej, drenge. Er alt på plads? Ja, boss. Alt er klar, boss. Godt. Så ses vi i morgen aften. Og husk nu, ingen må vide, vi er sammen. Jeg vil, bossmand Sorte Per. Den fjong. Shh. Ikke må vide, vi er sammen. På snart et lunds gensyn. Vi ses, boss. 3, 2, 1. Vi vil ikke gå ud på. Velbekomme! Søgetræk her! Hvad igen? Jeg er fisk! Har I fanget hvad nu? En vagabond? Jeg er ikke vagabond, eller hvad skal du sprøjte vand på mig? Intet undskyld på en vagabond! Værsgo! Stop! Værsgo! Vand, vagabond! Vil du så stoppe? Jamen, du dør jo, hvis din gælder ikke for vand! Værsgo! Damen, du er underlig. Men du skal bare svømme! Bare svømme! Vi er på landjorden. Nej, det er det, de forsøger at bilde os ind. Men jeg ved bedre, søde vagabond. Vi er alle sammen fisk. Hej. Dory, hvor er du? Dory, kom frit frem! Så kan du få et bad eller noget. Du må gemme mig, ellers fucker de og sender mig hjem igen. Ved du forresten, hvor jeg bor? Hele Sherman. Valby var en 42. Sydney. Du sagde det jo lige så. Nej. Hele Sherman. Valby var en 42. Sydney. Hvad? Hun er heroppe. Jeg tror, hun er lidt skør. Jeg er ikke skør. I er skør. Du står i panik. Jeg skal nok tage ud, hvis det ikke flugtes. De er alle sammen fisk. Hej fremmede, og hej Dory. Hun er heroppe. Ja, det kan jeg se. Jeg røger alle sammen. En til dig, og en til dig, og en til dig. Ej, går det langsomt. Stop lige. Vi kommer over ingen vegne. Okay, vi må hellere hjælpe dem. 3, 2, 1. Stop! Nå, stop. Jamen, det skulle I da bare have sagt. Herr Vagabond, du har så stakkels Dory op. Du må hellere komme en tur med ind i byen. Men ikke en trick shotten kan lære dig at opføre dig pænt over damerne i byen. Hvad? Men jeg hjælper jo. Ja. Nu hjælper vi dig til lidt stilletid. Ikke, Marker? Jo. Ja. Kom nærmere. De damer, skal I have den nyeste kjole eller den smarteste sløjfe? Unge kvinde, skal du ikke have en flot ny kjole til en stor pokerturnering? Det er jo en lørdag charme, tror jeg. Præcis.
Men har I hørt, hvad der er på spil? Ja, vi må håbe, Jolene ved, hvad hun gør. Ja, hun sætter det hele på spil. Sit hjem, sin gode ry, og ikke mindst en glad Elling. Tænk, hvis hun ikke vinder. Ja, så er slut på en glad Elling. Ingen glad Elling. Med mindre. Hun gifter sig med Sheriff Sorteper. Hvad? Nej, det må ikke ske! Nej, stop ikke mere om det. Jeg vil slet ikke tænke tanken. Nej, heller ikke mig. Jeg sætter og snakker om pokerfesten. Hvornår skal vi hente jer? Jeg vil også kys. Og på det flyvende tæppe. Tror I bare, vi kysser på sådan hvem som helst? Nej, ikke hvem som helst. For vi er jo... Jeg sprænser ikke sammen på steder. Altså, drenge. Altså, piger. Stoler I på mig? Gentag lige det. Stoler du på mig? Hej, Fælles! Din hår! Du være på jorden, men det er da synd og skam. Han nede i havet færdet, alt du holder af. Lykke for dig her, der er det. Hvad mere vil du da have? Havet er skønt, havet er skønt. Alle gode her i det både, alle til over på landet, jobbet hårdt. Solen er bare livet går. Her kan vi svømme, nyde og drømme. Havet er skønt. Og fisk i det her er glæde, og fisker ind om så kæk. Deroppe bliver fisk og flade, og smager når de bliver stegt. De holder jeg i akvarier, ja det lyder helt hverfra. Men det er kun for at det var jeg, til den der hvor ikke bliver kogt. Åh nej, havet er skønt, havet er skønt. Ikke bliver skåret, altid er flået op og ned rundt. Fisker det ser også kun som mad, her er du fri og frisk og glad. Jylland bobler, her vil det gobler, havet er skønt. Havet er skønt, her kan vi spille aldrig til det dejlige musik. Lyt til en rokke og en dør, det er det fine søgte hør. Nyt melodien, hør harmonien, havet er skønt. Er jeg trold? Er jeg ork? Ja, hvad tror du? Altså, du er grim som en ork, og du er også lidt grøn som en trold. Hvem kalder du for grim? Du er et æsel. Hvad mener du med det? Heste er flotte. Islandske heste er majestætiske. Et æsel, det er bare... Lad være med at sige den sætning færdig, din grine. Hallo, I to. Hvad laver I? I forstyrrer. Ud! Hvad? Hvad? I DreamWorks. Det her er en Disney Western. Okay, I forstyrrer. Gå så ud. Men I er jo med i vores, med de 7 små dvæve og alle de andre. Det er lige meget. Okay, det er meget muligt, men det er lige meget. Gå nu ud. Men vi vil jo Gå bare... så ud! Hvad fanden laver du nu? Gå nu ud! Du forstyrrer os! Gå nu ud! Nej, du er ikke! Nej, gå nu ud! Jeg er pisse ligeglad, gå så ud! Ud! Ej, I kommer ind, drenge! Er der ikke nogen, der vil hjælpe mig? Har du en idé? Er du sikker på, at det er en god idé? Fint, prøv. Ligeglad. Nej, har I godt hørt, at der kommer til byen? Jeg har hørt det, det er ikke godt, det er slet ikke godt. Det er ham, der er hurtigere. Hurtigere til egen skygge. Jeg hader ham virkelig meget. Oh yeah! Ciao! Fart! Jeg er fart! De kalder mig lynet! Hvad så? Nu stopper det! Gå nu ud! Men Queen, ud med dig! Ud med jer alle sammen! Det var virkelig en dårlig idé! Ja, hvad
Okay, historien den fortsætter. James er i fængsel, sorte Per er der også. 3, 2, 1! Så håber vi, du kommer til at nyde dit ophold. Og nyder du det, så er det bare synd for dig. Og nu passer på dem! Skal vi ligesom den sidste fange? Ja, boss. Selvfølgelig, boss. Vi skal nok, boss. Pas på dem, for jeg går ud i byen og kigger lidt rundt. Lidt efter min kommende kone. Javel, boss. God tur, boss. Velkommen til, Knæk. Lad du høre. Jeg aner det ikke. Hvad er det, der er uskyldig? Ja, det er vi mange, der er. Hvor mange af jer er uskyldige? Mig. Mig. Jeg er skyldig. Er du skyldig? Ja, jeg er skyldig. Men det... What the fuck er det? Fjolser. Hvem? Os? Ja, jeg er da sådan en uskyldig mand i fængsel, bare for at hjælpe med en underlig fiskedame. Jamen, det gør vi da hele tiden. Er de fjols? Der sætter uskyldige i fængsel. Men lad mig lige tænke mig om. Fjolser, som sætter uskyldige i fængsel. Nej, den burde sgu være god nok. Hey. Jamen, hvad er du så skyldig i? Taber en eneste ene. Taber hvordan? I et kortspil? Ja, altså på en måde. Fortæl. Ja, det er så sjældent, at vi hører nye historier herinde. Vi har hørt historien om Niklas Elvetager alt for mange gange. Det er sandt, det har vi. Okay. Så lyt godt efter. Kan jeg få noget underlægningsmusik på nær? Okay. Som så mange andre, så tog vi til et forjættet land USA i drømmen og håbet om eventyr. Vi havde allerede alt, hvad vi kunne ønske os. Vi havde hinanden. Men da vi så ankom, så var vi løbet tør for penge. Så ikke for at prale, så var jeg temmelig god til poker. Så vi lavede en aftale, at jeg skulle optjene nogle hurtige penge. Og jeg skulle møde hende ved frihedsgudinden. Men ak! Men hvad? Døde hun? Stak hun af min anden? Fortæl! Nej, slet ikke. Prøv at lytte. Der, som jeg var der og optjente penge, så skete det. Politiet kom. Politiet? Selvfølgelig, det er altid det, der bliver. Og vidste de, at det er ulovligt at spille penge i New York? Ja, selvfølgelig. Det var alle der. Ja, det gjorde jeg så ikke. Så jeg røg håndjern, og så sendte de mig tilbage. Tilbage? Ja, tilbage til England. Jeg råbte og skreg og bad mig om noget. Bad mig at fortælle den til min eneste ene. Men lige lidt hjalp det. Jeg klarede at komme tilbage til USA, og jeg ledte efter en lige siden. Og nu er det gået flere år, og jeg leder stadig. Det er dog godt nok den sørgeligste historie, jeg nogensinde har hørt. Ja, men også den bedste. Ja, den står helt klart Niklas historie hos Elvetager. Det er da helt sikkert, ja. Så ser I... Så ser jeg, drenge. Hvem var det, du fandt? Min eneste ene, min kære, min øjesten, min Jolene. Jolene? Ja. Jamen, Jolene, hun bor her i byen. Hun er en glædelig byens eneste saloon. Hvad sagde du? Jolene, hun bor her i byen. Jeg må ud fra nu. Den fikser vi, drenge. Tiden bliver en sko. Den sko, og den elsker jeg. Skal du gøre efter os nu på vores signal? Nej, min sko er gået op, og jeg kan ikke binde dem. Ikke igen. Altså nu må jeg altså snart se at lære at gøre det selv. Kigger I godt efter den her gang? Ja. Laver søen, Fordi jeg har alle sammen fået øjne her. rundt om søen, gennem floden. Og så snakker man. Holder I godt øje? Ja. Ja. Er det i den? Ja. Jeg gider ikke miste det igen. 3, 2, 1! Yeah! En gang til! Endnu højere! 3, 2, 1! Yeah! Sidste gang! Anden gang! 3, 2, 1! Yeah! This ain't Texas. Woo, ain't no hold'em. Hey, some of your cars down, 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 down. So slide your Lexus. Woo, put her keys up. Hey, stick around, round, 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 round. Stick around, and I'll be there if I catch those legs with you. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real life rookie and a real life hold down. Don't be a bitch, come take it to the floor now. Woo.
be a bitch, come and take it to the floor now. Everybody gets so bad. Come on, so shake on me, honey, too. It's a real life boogie and a real life road dog. Don't be a bitch, come and take it to the floor now. Efterskole. Nej, vores alkoholpolitik er klar. Det gør vi ikke. Vi stemmer om noget andet. Grøn sport eller rød hindbærbrus. Ja, det kan ikke gå i igen. Okay, lad os tage ned på 3, så råber jeg enten rød hindbærbrus eller grøn sport. 3, 2, 1. Godt, det blev klar ud. Så det blev hindbærbrus. Ja, igen. Publikum har stemt. Vi starter igen. 3, 2, 1. Start! Det ser godt ud, piger og drenge. Superdans, så er vi klar til i morgen. Alle sammen, mega godt gået. Lad os holde en 5 minutters pause og drikke kold hindbærbrus. Er der styr på maden? Jeg tror, mine hjælpere siger noget på. Dine hjælpere? Ja, kokkerhjælperne. Selvfølgelig. Og du har også kummermixen. Har en kok med guld? Desværre ikke, jeg har godt hun blev sagt. Jolene, skal du giftes med Sortepær? Nej, søde Flormand. Og desuden, så er jeg allerede gift. Hvad? Er du? Ja, med Woody. Woody. Nej, jeg mener James. Woody. Nej, jeg er gift med James. Det er ikke James. Godt, fordi Woody er jo en pizza. Ja, jeg er altså gift med James. Den dejligste mand i hele verden. Vi mødtes i vores fødeland, England, da vi begge var unge her. Ja, som I jo nok kender til. Så var det kærlighed på første blik. Hvor er han henne nu? Jo, ser du, vores håb og drømme kunne ikke opnås i vores fødeland, så vi drog mod USA, drømmens land. Og ja, da vi ankom, blev vi delt. Han skulle spille et enkelt spil poker. Men han kom aldrig. Timer blev til dage, og dage blev til uger, og til sidst opgav jeg, at han kom. Og så rejste jeg ud mod det vilde vesten, og her er så stadig. Men du har da været her i mange år. Jamen, det er også mange år siden. Elsker du ham stadig? Elsker. Elsker, ja. Hader måske endnu mere. Hader, at James svigtede mig. Hader, at forrådt vores drøm. Hader, at aldrig mere skal kigge ind i hans støvblå øjne igen. At aldrig mere skal høre dem op, og jeg tænker på det. Så bliver jeg så rasende, at jeg kunne. Min øjesten! James! Min øjesten.
Jeg tror, du kender den der taber. Og jeg har hørt om ham og poker. Ja, Bas, vi skal nok passe på. Selvfølgelig, Bas. Du kan stole på os. Hvad skete der? Jeg aner det ikke. Var det hende? Ja, men hun er virkelig lidt sur på. Tror? Hvad bygger du det på? Det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald lidt efter en i årevis. Men det ved hun jo ikke. Hun tror jo, at du skrev over til den der kunde. Det er hele håbløst, det gjorde op. Sludder og røv! Du skal jo bare vinde hendes hjerte igen. Hendes hjerte igen. Ja, du ved, tage på en date, du ved, flytte, tage noget at spise, kysse igen under måden skær. Jep, og heldigvis har vi stadig den bedste mad i verden, men spørg ikke kokken til at hjælpe. Hjælper? Men maden er til gengæld fantastisk. Du skal bare sørge for at sige, vi har sendt dig. Men det glemmer vi stadig til det fængsel. Den fikser vi. Er stadig med dig ud og leve din drøm. Nej, mine sko er gået op igen. Det var dog utroligt med jer og jeres snørebånd. Nu må jeg altså lære det selv. Det sidste gang, aller sidste gang. Prøv at mig forklare det, fordi du kan tydeligvis ikke finde ud af det. Laver søen rundt om floden. Jeg tror ikke, det er helt sidste Igennem hegnet, ikke? Sådan. Okay. Tak. Nu er godt efter, drenge. Der er nogle luske, der har været lige at komme over. Noget lusket. Jamen, er det ikke os, som er de lyste? Der er uler i mosen. Jeg har hørt, at han skulle være en eller anden pokerhej. Nå, moseuler. Jamen, drenge, luk munden på. Tak, drenge. Hør så godt efter. Vi sætter planen tidligere end planlagt. Så snart den store pokerturnering er i gang, og pengene er på bordet, så giver jeg mit signal, som er... At du gav mig højt og taber din pladsbods. Præcis, og så? Så rører vi hele biksen og lægger pengene det samme sted som diligencen. Se, I kan jo godt, satan. Smut så ud med at gøre klar. Og husk nu, det er kun mig, der har pistoler og mine 2 visere. Og de med mig. Er I klar? Klar! Klar. Klar! Klar, godt på det sorte pand. Hvem var det? Hvem? Sjovt, du spørger. Jeg har tænkt mig at spørge mig samme. Hvad mener du? Ja. Har du slået ned? Ham der er puttet i fængsel. Han er en eller anden vagabond, har jeg hørt. Nå, så du kender ham? Nej, det gør jeg ikke. Han er bare en eller anden vagabond. Du lyver. Jeg ved, du kender ham. Og jeg ved, at han kan spille poker. Og hvad hvis han kan? Jeg ved stadig, du kender ham. Og Jeg siger altså bare, og hvad hvis han kan? Alle må deltage i den store pokerturnering. Nej, ikke alle. Siger hvem? Jeg siger til Neffen. Ham som er puttet med fængsel. Og husk nu, Jolene. Du ved godt, hvordan du får den lille salon tilbage. Det kommer aldrig til at ske. Vent og se, lille tøs. Vent og se. Jeg er ikke nogens lille tøs. Hvad vil du gøre, Lady Jolene? Jeg ved det ikke. Jeg så vred på sorte pære, og så vred på dem, der stjåler mine penge. Og ikke mindst James. Vil bilder han sig ind bare sådan at dukke op efter alle de år, hvor han har gemt sig. Det er altså ikke det, jeg har hørt. Hvad? Han svigtede dig ikke. Altså ikke med vilje. Han blev fanget af politiet og sendt tilbage til England. Jamen, hans kærlighed for dig var så stor, at han rejste tilbage til USA. Og han har ligget efter lidt lige siden. Jamen, så han forlod mig, ikke? Nej, hvor slet. Det er også det, vi har hørt. Jamen, så det betyder, at jeg må væk. Jeg må samle tallene. Det forstår jeg godt. Tag alt den tid, du har brug for. Men ikke for lang tid. Husk at komme tilbage fra pokerturneringen starter. Ja, det skal jeg nok. Valle, du er chefen, indtil jeg er tilbage. I hørte det. Se at komme i gang med jeres arbejdsopgaver. Hurtigt! Det bliver bare så hyggeligt. Nej, velgør det. Ej, jeg hader arbejde.
hele min lykke afhænger af det, der går godt, at jeg får noget hen at spise. Hele? Jamen, ja. Ja. Hvilke retter du så tænkt dig at lave for at vende nøjesning tilbage? Ratatouille. Ratatouille? Det er det, de siger. Hvem? Hvem? Ja, dem du snakker om. Jeg ved ikke noget. Nå, men Ratatouille, er du sikker? Helt sikkert. Stol på os. Jeg har lavet før. Eller, jeg har lavet før. Se, der kommer hun jo. James, er du her? Jeg troede, du var i fængsel. Ja, men det er lige meget. Det vigtigste er, at vi er her nu. Undskyld, gør det ondt? Du overraskede mig bare. Nej, inden du siger noget, så forstår jeg godt, hvorfor du er sur. Men jeg forlod dig ikke. Jeg blev sendt retur til England. Det har jeg hørt. Hvor har vi dog mistet meget tid i kaffe sammen? Ja, men alting slutter nu. Lad os nu bare nyde hinanden. Vi har hørt, der er en proportionering, du skal vinde. Kan jeg tilbyde noget hjælp? Meget gerne, men så snart de ser dig, så smider de dig i fængsel igen. Faktisk er det igen. Hvad? Vent, jeg får en idé. Hvorfor føler jeg mig meget utryg lige nu? Kan jeg vide, om du ikke kan passe noget af Jasmins tøj? Hvad? Hi ho,
Mine damer og herrer, så starter den store pokerturnering. Lad den bedste mand eller kvinde vinde! Godt, Jolene. Er du klar til at vinde dine penge med dine penge? Bedre 30. Kalder. Mine penge. Kalder. Ja, hvem tror du fik råd til chancen? Jeg vidste, du var dårlig nyt. Kalder. Nå, men hvem vil sløre til riffen? Jeg ved det ikke. Men nu vinder mine penge tilbage. 3 ens konger. Godt forsøgt, Jolene. Men fuldt hus. Vent. Slå 2 par fuldt hus. Nej! Dig, som jeg godt ved, ikke er en sød lille dame. Og du skal være en stor redning. Og en stor pokerhej. Men nej. Det er hele mit. Vent. Mine 2 par er begge 2, og det vil sige, at 4 ens. Jeg vinder. Nej! I snyder alle sammen. Jeg ved ikke hvordan, men I snyder. Så er det godt, at I har et ekstra S i ærmet. Drenge! Shivers down my spine, but it's taking all the time.
Jeg vil bare have en kæreste. Og når jeg være rig. Men mest af alt, at bare have en kæreste. Åh nej. Må jeg få min vandpistol igen, at du bruger alt vandet? Hvad? Min vandpistol! Det er min vandpistol! Er det bare vand? Ja! Vand er kommet! Hvad? Ej, jeg skylder med vand. Jeg elsker vand. Det gør jeg også! Du er en underlig fisk, men en sød en, der elsker vand! Det er skilt. Ja, James. Nu er det hele vejen lykkeligt. Så må jeg betro dig en lille sidste hemmelighed. Hemmelighed, siger du? Ja, prøv at tage et kig på min påklædning. Jeg synes, det ligner. Jeg vidste det. Så du er Woody fra Toy Story! Jamen så er det jo en Pixar. Skabt i 1995. Det kan du tro. Det er lige hvad jeg er. Men alting er for sent nu. Så nu er det tid til en autosang. Absolut en af mine yndlingsure. Det er her, hvor de bare får lov til at give maks gas. Men det kan kun lade sig gøre, hvis vi også får et stort klap for alle de vigtige voksne, som også har gjort det her muligt. Så kan jeg bede alle lærerne om at komme her.
Æggene spænder. Sæt. Hvad vil du have?